Velkommen til starten på dette lille kursus i hvordan man bruger iCam Live Pro Mit navn er Einar Sensen, og jeg har et lille firma der hedder CSLive.dk Hvor jeg prøver at hjælpe folk med ny elektronik og nyt software Og hvad man kan bruge det til og i hvilke situationer det vil være bedst at gøre det Så øh, velkommen til og her er det om iCam Live Pro Ecam Live er et program, man bruger til øh, at streame med, og øh, man bruger det øh, især øh, til YouTube-livestreaming, eller hvis man vil streame til Facebook øh, og andre steder, er det et ganske nyttigt værktøj. Øh, nu kan man også bruge det, hvis man vil streame direkte til Instagram, og man kan få lavet det i det rigtige lodrette format, også ved hjælp af ICAM øh, e her. Men øh, vi skal bruge det her i forbindelse med, hvordan man kan lave en øh, videopodcast. Uh, og man kan lave det ud fra mange mulige vinkler, men i den her udgave, uh, når man bruger Ecamm, så kan man også uh, adskille uh, lyden, så hvis man har nogle gæster uh, i studiet, mens man laver podcasten, så kan man skille alle lydsporene ud, hvis det er det, man vil, uh, eller også udgive det direkte, som det er uh, en rigtig videopodcast iCam e Live Pro, det er deres logo og deres reklameskilte, vi har her. iCam e Live Pro er altså et program, det er beregnet til Mac-brugere, så det er desværre i øjeblikket, og det bliver nok også ved med at være kun til Mac-only. Det er beregnet til at livestream med, som sagt, og så kan man også gøre ret mange andre ting med iCam e Live Pro. Man kan lægge grafik på sin streaming, og man kan... Skrive tekster, og det kan man blandt andet bruge til at pæppe sine zoom op med, hvis man vil det. Men i de her små videoer, der koncentrerer jeg mig om, hvordan det kan fungere sammen med Zoom her. Men hvordan sætter man alt det her op, det prøver vi at kigge lidt nærmere på i det næste her. Når man kommer ind i ICAM, e så kan man få en skærm frem med en til den her. Vi sætter den lige ind, så vi kan se hvad der foregår her. Der er nogle muligheder, og vi har lige tilbage til den generelle opsætning af programmet her. Når man sætter programmet op fra starten af, så er der de muligheder der ses her. Man kan gå ind og lave en startopsætning af det. En god ting er altid at trykke på check update for at finde ud af, om der er en ny øh, opdatering af softwaren. Øh, alt andet kan samtidig skabe lidt øh, mystiske situationer, så altid en god idé at tjekke for opdateringer. Den første øh, indstillingsmulighed, der er inde under generelt her, det er, om iCam øh, øh, Live skal øh, afspille øh, applyde, hvis der er nogle lyde i øh, de apps, man bruger det kan samtidig være distraherende, så jeg står den fra, men man kan selvfølgelig slå den til, hvis man synes, at det er noget, man gerne vil have. Så kan iCam live også vise animerede reaktioner, hvis man lige pludselig gør et eller andet, thumbs up eller et eller andet, så kommer der en lille video eller et lille overlay, der viser en thumbs up, og der kan være animerede symboler ligesom emojis og mange andre ting, som Øh, man kan aktivere den. Øh, og hvis det skal vises, øh, når det er muligt, så skal man sætte kryds i Show Animated Reactions. Øh, og det øh, har jeg jo så valgt at gøre her. Så er der en kamera switcher i iCam, hvor man kan se hvilke kameraer der bliver brugt. Hvis man har mere end et kamera, eller hvis man bruger et virtuelt kamera, der øh, giver dig et signal fra en iPad, eller øh, et ekstra kamera et eller andet, som man vil vise. Så kan man øh, få en øh, switcher frem, hvor man kan skifte mellem de forskellige kameraer. Ipad, en anden computer, hvad det nu måtte være, man har sat til. Og øh, det er altid en god idé, at den er til rådighed, så den har jeg altid øh, vinklet af her, så den er lige inden for rækkevidde. Så er der øh, en øh, mulighed for at vise programvinduet. Det vi er i nu, øh, kan man sige, øh, hvis man gerne vil øh, øh, have det vist hele tiden, mens man er i andre apps også eller på andre sider, så kan man krydse den af her, så vil den altid være vist i øh, et lille programvindue om, hvad der er, der bliver sendt ud. Men øh, det kan godt blive distraherende at have den med øh, hele tiden, uanset hvor man befinder sig og hvad man gør på sin computer. Så jeg vil, jeg vil foreslå, at den er slået fra, med mindre man skal bruge den til et eller andet. Så er der øh, utility-vinduet, øh, om man skal have det i front hele tiden, mens man er live. Og øh, det er heller ikke en god idé, fordi så vil der altid være et vindue, man skal tage stilling til, eller der vil komme med nogle nye oplysninger til. en. Så øh, utility-vinduet, øh, det er øh, dem, som jeg har her, hvor der står scenes, overlays, øh, Effects, og alt det på. Hvis øh, man vil bruge de her vinduer, og man vil se dem hele tiden, øh, så vil den altid være i front, også selvom du skifter til en hjemmeside, og så er de sådan set mere i vejen, i de til gavn. Så den funktion, den bruger jeg heller ikke normalt, når jeg bruger eCam. Så er der en, der hedder Clicking Utility Window brings iCam live to the foreground. Og det er jo sådan en god idé, at hvis man klikker, fordi så er det virkelig nok, fordi man gerne vil have, at det skal frem, og man har brug for at stille et eller andet, eller bruge en funktion, så den her har jeg vinklet af. Så hvis man klikker i et af de der indstillingsvinduer med utilities, så kan man komme direkte tilbage. Så er der en her, der hedder Automatic Overlay Alignment. Den kan stilles til, om det skal være sticky, eller om det skal være snappy eller non-. Og I kan ikke se enten det, der står sticky her. Jeg kan skifte den til non-her, eller vi kan skifte den til snappy. Hvis øh, den er sat til 0, så øh, vil den grafik eller de rammer, man prøver at lave, øh, de vil øh, være flydende. Så det er lige meget, hvor man kan sætte dem hen, øh, eller man kan sådan set sætte dem, hvor man har lyst til at bruge dem på skærmen. Men det er ikke altid, at øh, det er en, øh, en god idé. Øh, derfor kan man så vælge at bruge stikke, hvis man nærmer sig en linje, eller der er noget, der skal stå på linje med hinanden så vil den prøve at finde det rigtige sted. Og snappy det er, hvis man igen prøver at indstille noget, og man nærmer sig et hjørne, så vil den hoppe ud, så det passer. Så er man lidt det kan den ikke, så kan man ikke rigtig gøre noget. Snappy det vil den prøve at forsøge at holde fast i. Øh, ja, har den stående i Sticky, men øh, hvis man ikke har brug for noget, der skal stå helt 100% øh, ovenover eller under hinanden, så kan man bruge none, så har man lidt mere øh, styr over det, lidt mere frihed til at gøre, hvad det er, man gerne vil have. Så øh, der er øh, mange muligheder, men altså det er til at stille øh, de der overlays med, det man putter oven på billedet, grafik, tekster eller hvad det nu må være, så man kan indstille og justere det præcist. Så er der en der hedder When Returning to Life Mode uh, with Unpublished Changes. Og det er hvis man, uh, der er noget der hedder live mode i den her, uh, eller det er live mode når man sender uh, live selvfølgelig. Uh, og der kan man uh, undervejs lave nogle forskellige indstillinger og publicere det man gerne vil vise på skærmen, når man er færdig med at lave det. Også selvom man sender noget andet direkte, så det er faktisk lidt smart. Men hvis man nu ikke publicerer det, eller hvis det ikke er øh, publiceret, og man hopper ud af det, skal den så gøre det automatisk, eller hvad skal den? Øh, og der har jeg så bedt min om at spørge først. Øh, hvad hedder det? Jeg vil gerne lige spørge os inden den gør det. Alternativt det er, at man kan lade den øh, publicere det med det samme, eller gå tilbage til den forrige indstilling. Så øh, der er lidt øh, forskellige at vælge imellem her, men at spørge først, så har vi i hvert fald ikke gjort noget Ret forkert vil jeg sige. Så får man da i hvert fald at vide, hvis der er et eller andet. Den sidste på denne side, det er, hvis man uh, sender live, så er der noget, der hedder uh, et uh, overlay, der viser, hvilke kommentarer der er, hvis man vil have dem ind på skærmen. Hvis man vælger at aktivere det overlay og få det ind på skærmen, så alle kan læse det under en livestream, så kan man sætte i den her, så vil den automatisk forsvinde efter 15 sekunder, hvis man glemmer at trykke, at den skal smutte ud igen. Det er ikke altid en god idé, fordi hvis man sidder og snakker, og det er en længere kommentar, der er, så kan det godt være, at man vil vise den mere end i 15 sekunder. Så alt efter temperament, så kan man slå det her til eller fra. Så der er mange muligheder inden for det her. Og jeg rukker lige lidt rundt på det her igen, så jeg kan se noget herinde. Øh, det næste, det er Account. Øh, hvis man går ind i den, der hedder Account, så øh, kan man se sine øh, egne indstillinger. Det er navn, adresse og hvilken øh, plan man har valgt, når man skal betale. Er det pro-planen, eller er det den standardplanen, eller hvad er det, øh, man betaler for? Man kan se, hvornår, og man kan også gå ind og få en kopi af alle sine Fakturer. herinde, så det er faktisk lidt smart. Så er der en, der hedder Streamer. Hvis man går ind på uh, stream, så kan man uh, justere uh, størrelserne ved streaming, og I kan se at min, den er nedtonet, fordi jeg bruger den lige nu her til at uh, optage det her med, og det vil så betyde, at uh, den viser streamstørrelsen uh, her, den er 1080, og det er altså fuld HD. Jeg bruger 16.9 som forudindstilling, og min uh, framerate, rate, uh, hvor mange billeder per sekund, den står på uh, 60 i øjeblikket, og det anbefaler vi altid, når man skal bruge uh, det til at streame med. Så er der en mulighed for at kunne sag i noget, der hedder uh, Use High Quality Video Mode, så vil den altid bruge uh, den højeste billedkvalitet, den kan med den internetindstilling, man nu har. Hvis internetforbindelsen den tillader høje hastigheder, så vil det selvfølgelig være muligt at gøre det på den måde her. på høj kvalitet med lyd, den bruger jeg også altid. Hvis det er muligt, så er det bedre, og det er igen, hvis der er plads nok på ens internetforbindelse, ja, så er der ingen grund til ikke at gøre det her, vil jeg sige. Så er det altså en god idé, at det er her. Den sidste ramme hernede, øh, det er, den fortæller, hvis man skal sende øh, noget live eller lave en live streaming, så vil man øh, blive spurgt om, om øh, øh, eller ikke blive spurgt om, den viser, hvor meget øh, hver enkelt stream den vil tage. Så lige nu, der viser den, at øh, hvis jeg kun vil lave en øh, stream, for eksempel kun til YouTube og ikke andre steder hen, øh, ikke andre destinationer, øh, så skal den bruge 8,2 megabit øh, per sekund for at klare det. Og jo flere øh, streams man sætter op, hvis du vil lave en stream samtidig til YouTube, øh, Facebook, øh, Instagram for eksempel. Helt op til 10 forskellige destinationer kan man putte på her, så længe at der er båndbredde nok. Men inden man øh, begynder at sende live, så vil øh, ICAM altså fortælle dig, om øh, du har båndbredde nok. Så hvis du beder om en stream, øh, som din internetforbindelse ikke er klar så får du slet ikke lov til at starte op, og så viser den det her ind, hvis det er, men er i tvivl om, hvor meget det skal være. Og så har den testet min internetforbindelse hernede. Den viser hele tiden, hvad den seneste test og tjek af ens forbindelse har været, og da jeg åbnede programmet her sidst, der er den 0 til 541,2, så der er masser af plads til at gøre det, jeg gerne vil her. Så ingen problemer i den afdeling. Så kommer vi til den næste fane, den øh, handler om øh, optagelse, altså øh, når man optager enten en øh, podcast eller en videopodcast, eller hvad det nu er, man er i gang med. Det er altid en god idé at lave en optagelse, som man har noget, man kan redigere i og kan hoppe tilbage til, øh, så man ikke skal til at lave alting om, hvis der går et eller andet galt undervejs. Øh, derfor sætter jeg altid kryds i min her, hvor den øh, er sat til, at den skal øh, optage alle øh, de livestreams og podcasts, der bliver lavet. Så øh, kan man isolere vid videotracksene her, øh, og det er også lidt smart, hvis man har mere end et kamera, så kan man optage hvert kamera individuelt. Øh, man kan også øh, tildele en øh, lydkilde, om det er hvilken mikrofon eller hvad det nu er, der bliver brugt til lyd den sidste mulighed her, det er en øh, interviewgæst hvis man har en interviewgæst på øh, hvilket øh, hvad hedder det kamera skal han så øh, optage svar og det kan for eksempel være det i det her tilfælde her hedder den bare øh, interviewgæst fordi den er reserveret til det så der er altså mulighed for fire øh, tre kameraer og en interviewgæst og her kan man indstille om igen skal det være øh, gæstens lyd, eller skal det være fra ens egen mikrofon, eller hvor skal det være fra? Det kan man justere og indstille her. Så er der noget, der hedder kameraeffekter. Hvis man gerne vil have, at de skal være indspillet på videoen, så kan man så krydse den her, og selvfølgelig ellers er der jo ikke rigtig nogen mening med at lave det, hvis de effekter og alt det, man gerne vil lave, at det ikke er med. Men hvis man af en eller anden grund gerne vil have et rent signal uden effekt eller noget som helst, bare rent video, så kan man krydse, eller fjerne krydset i den her, så vil de ikke være med. En god idé til dem, der laver podcasts også her, der er en, der hedder optag isolerede audiotracks. Og det vil så sige, at hvis man sidder i et studie har flere forskellige mikrofoner, men har besøg af flere forskellige, op til fire personer, så kan man øh, isolere de her øh, tracks, så hver eneste person har sit eget lydspor. I stedet for, øh, hvis den ligesom her ikke er krydset af, så får du et samlet øh, billede, kan man sige, øh, video og lyd samlet i en. Øh, men hvis man vil bruge det til en podcast også, så kan man isolere det her, øh, og så kan man få lydsiden ud ret hurtigt og ret nemt ved at krydse de rigtige ting af her, alt efter hvad man skal bruge. Så er der et par forskellige filformater man kan optage de her videoer i, enten Apples MOV-format, det er det som den er forudindstillet til, normalt når jeg skal optage noget, når jeg optager noget, så bruger jeg bruge MP4. Den mulighed er der inde bag ved pilen, og jeg kan bare ikke vise den, så længe jeg bruger ICAM her. Så er der noget der hedder Record Only, og det er det jeg gør nu, jeg bruger det til at optage de her øh, undervisningsvideoer med, øh, og der skal den i den indstilling jeg har lavet her, der vil den komme og spørge mig om hvilket øh, filnavn jeg vil give øh, den fil jeg er ved at lave, så kan jeg lave den med det samme, øh, og det kan jeg gøre når videoen er starter, jeg kan vælge at det skal den aldrig spørge om, øh, eller når videoen den slutter. Og det er mest praktisk, at man får spørgsmålet, når videoen slutter. Øh, ellers så skal man til at tage stilling til allerede i starten, når man starter en optagelse. Det kan være lidt forvirrende på det tidspunkt. Så er der en, der hedder Record Only uh, Countdown. Uh, og den har jeg slået til. Den tæller ned fra 3, inden at uh, den starter med optagelsen, når du trykker på Record. Så du lige har tid til at være helt klar. Den sidste, Choose Recording Folder, det er her, hvor du vælger, hvor videoerne de skal øh, gennemsende. Og jeg har lavet en speciel øh, folder på min computer, der hedder ICAM Live Recordings, som I kan se her, som også er standard-folderen. Men det er den her øh, folder, man kan gå ind og lave en ny af. Og inde i folderen ligger alle videoerne, og dem kan man så give sit eget navn, som vi talte om for et øjeblik siden. Så øh, der er rigeligt med indstillinger øh, af det her også, og det her var altså alt det her, der havde med optagelserne at gøre. I den fane der hedder Destinationer her, der vil komme en liste over alle de destinationer, man har sat op, når man livestreamer, om det er til en gruppe, eller det er til ens Facebook-side på YouTube, eller hvad det nu er, så vil den vise det her, og det er her, vi kan indstille op til 10 destinationer, og så sende til dem samtidig, hvis det er det, man ønsker. Video der er der en øh, øh, standardindstilling der hedder øh, kamera. Øh, mange gange sætter jeg den til blank, fordi så vil den starte op med en helt øh, blank øh, sort ramme, og så kan man vælge kameraet øh, selv. Det er lidt om smag og behag, om man vil have den slået til eller fra, men øh, muligheden den er der i hvert fald. Så er der noget, der hedder øh, Transition, øh, og det er den måde, man skifter mellem scenerne på, når man laver det her. Øh, ligesom man samtidig ser i tv, øh, så er der lige en breaker eller et eller andet, der kører hen over skærmen. Den øh, går man ind og indstiller her, hvordan den skal se ud. Jeg har valgt den, der hedder øh, Slower Cross, øh, eller Cross Dissolve. Det er den, I ser, når jeg skifter scenerne her imellem de øh, skærmbilleder, der kommer. Øh, der skifter den langsomt, og der er så en masse andre muligheder herinde, øh, hvor man kan øh, vælge det, der hedder Cross-Dishonor, nu kan I ikke se det, men jeg kan lige prøve at vælge den, så står den der, øh, og der er altså mange forskellige muligheder herinde, øh, hvor man kan indstille det her, så jeg sætter den tilbage til Slower, som jeg havde den stående på, da vi startede, og det er der. Den næste, hvis du sætter kryds i den, så øh, vil øh, den øh, fade øh, lige så stille ud, når man er færdig med en video og trykker stop eller finish, så bliver skærmen langsomt sort. Øh, og det ser lidt mere professionelt ud, end det bare bliver kort i dag. Og så er det det. Hvis man ikke skal redigere det, så er det automatisk øh, sket, i, hvis den her den er aktiveret. Hvis man skal afspille videofiler, den næste her, øh, og man gerne vil vise en øh, video, øh, hvis den er sat kryds her i Auto, når man så når til den scene, hvor øh, videoen den er øh, den er i. Øh, hvis den her er krydset af, så vil den starte med at afspille med det samme automatisk. Øh, hvis det er upraktisk, fordi man vil sige noget først eller, et eller andet, så kan man øh, vælge den her af, så, eller fjerne øh, afviklingen her, så øh, den ikke er selv starter, hvis og når den når til den øh, scene, hvor man gerne vil sige noget inden. Så det er den mulighed, man har her. Så har i kan en funktion, der hedder Show Picture in Picture Above øh, Overlays. Øh, den har jeg vinklet af, fordi så kan man altid se øh, billedet. Hvis det skal vise en billede i billedet funktion, øh, så er det altid øverst, så man ikke skal til at slukke for noget eller lede efter noget under en live. For eksempel, der kan det godt blive lidt forvirrende, så den har jeg altid slået til. Øhm, den næste er også aktiveret her. Det er igen Show Picture-in-Picture, en picture New Video File and screen sharing, Scenes. Og det vil så igen sige, hvis øh, man bruger screen Share, det er faktisk det, jeg gør her, øh, hvor I kan se, øh, der er en den ramme, øh, det jeg sidder og går igennem, er ved siden af mig heroppe. Det er det, der hedder en øh, screen share. Så hvis der var noget med Picture-in-Picture, picture, man gerne vil lave her, så kan man få det vist heroppe øh, på alt det her, i stedet for, at man skal til at lukke noget ned. Det kan være lidt upraktisk. Men den kan stå svar, hvis man ikke har brug for det. Så er der noget, der hedder Show NDI and from Titles Fullscreen, og det har noget med NDI, det er et trådløst system, hvor man ikke bruger kabler mellem kamera eller hvad det nu er, man trækker ting ind fra, om det er lydudstyr, eller hvad det er. Så kan man bruge noget, der hedder NDI, og så ikke bruge kabler. Det er ikke noget, jeg anvender, og ikke noget, jeg ved så forfærdelig meget om. Jeg ved, at det kan lade sig gøre at bruge NDI, men det er en meget bedre idé at bruge kabler til alt det, man bruger her, hvis det er... Hvis det er muligt, øh, så ved jeg godt, at der er noget, der hedder trådløse mikrofoner til lyd. Øh, der bruger man mest, hvis man er ude og ikke hjemme. Hvis man er hjemme og laver nogle produktioner, man har mere en en mikrofon eller en lydkilde sat til, øh, så bruger man øh, normalt den samme. Så øh, den øh, springer lidt, lidt og elegant henover her. Så er der en, hvor du kan sætte kryds i, hvis du ikke vil have, at kameraet i din PC er aktiveret. Det er ikke sikkert, at det kamera skal bruges til noget, hvis du har et eksternt kamera eller et webcam sat til din computer, og du vil være sikker på, at der ikke kommer noget signal ind fra dit indbyggede kamera, og du kommer til at vælge det ved en fejl på grund af dårligere kvalitet, eller hvad det nu kunne være. Så kan man sætte kryds her, så vil kameraet ikke blive vist, og det vil være slukket. Og det samme er muligt, hvis man vil, hvad hedder det, bruge Skype, så kan man vise den aktive taler, den der taler, er også ham, der bliver vist på skærmen, hvis der er mere end en i et Skype-opkald. Skype er heller ikke noget, jeg bruger mere i det her, fordi der er en indbygget interview-funktion i iCam, e og det kommer vi tilbage til ved en senere lejlighed. Men det er altså ikke noget, jeg anvender i alt det her. Så kommer vi til lydindstillingerne her. Øh, der er hvilket, først hvilket øh, højtaler, eller hvilket system man vil bruge som sit output. Øh, normalt så sidder man jo med sin øh, bærbare pc for eksempel, og så vil man gerne have lyden ud af den naturligvis. Øh, og så er det den mulighed, der hedder default højtalerne, og det er så MacBook Pro's egne højtaler. Alt efter hvad man selv har. Øh, mulighed for at skifte imellem, så kan der være en hel liste med forskellige øh, muligheder her, men der er ikke vist nogen muligheder, som man ikke enten har eller kan tilslutte. Men sidder man ligesom jeg gør nu med en øh, bærbar pc og laver det her, øh, så skal man bruge øh, højtaleren i selve MacBooken. Hvis man har siddet med hovedtelefoner på, øh, så havde den spurgt eller vist en mulighed for at bruge hovedtelefoner. Så det er faktisk øh, lidt smart, det her. Uh, hvis den, der er vært, ikke har hovedtelefoner på, så uh, kan det gå hen og give en masse echo og halløj, som ikke er så sjovt at arbejde med. Uh, og der har uh, IKAM en funktion, der hedder uh, use-eco-cancellation, og det vil sige, at den uh, prøver at slette alt, hvad der hedder noget med echo, uh, så det ikke kommer ud, men det lyder normalt. Det er ikke i alle situationer, det virker. Så hvis man er flere øh, på, og man laver en podcast, så øh, er det altid anbefalesværdigt, at øh, alle, også øh, ham, der er vært, øh, har hovedtelefoner på, så man ikke øh, kommer til at sende noget øh, lyd den anden vej. Øh, den næste det er, hvis det er eksterne højtalere, man har slået til, øh, så er det en ny funktion, der er kommet på, den har ikke været her før. Øh, men her kan man også tilslutte eller øh, anvende Echo Cancellation, øh, hvis man har nogle eksterne højtaler. For eksempel her, som fra en øh, bærbar PC, og der er, noget, der, øh, der er noget, der irriterer her, så kan man vinkle den af, og så kommer der ikke noget øh, støj på eller noget echo på. Og det kan altså godt være en, en god idé, hvis man ikke bruger telefoner. Så er der... Øh, systemlydende fra ens computer. Øh, hvornår skal de sendes ud? Skal det øh, være, når man øh, deler skærmen, eller skal det være aldrig? Eller den, som jeg har sat den til, øh, altid. All the time, det er en god idé, hvis man viser en video, og man gerne vil have, at øh, de andre deltagere, eller dem, der måske er gæster, øh, dem, der ser på det, hvis det er en live, hvis de vil have lyden på den video, man viser, så skal den stå på all the time, uh, eller så skal man finde en anden mulighed uh, for at få lyd fra den video, og det uh, findes også. Men uh, jeg anvender kun uh, og viser kun den uh, mulighed der er indbygget her i uh, cam Live Pro. Så kan man automatisk uh, få uh, slået mikrofonen fra, uh, hvis der bliver afspillet en video, uh, når der er en gæst uh, på, så vil der blive lukket for gæsten mens der bliver afspillet en video, så man ikke øh, får noget lyd ud, man ikke vil have ud, så ikke nogen taler undervejs. Den næste det er, øh, hvis der er ukorrekt enstemmelse mellem dit lyd og dit videobillede, og det ser ud som om at lyden og det du siger det ikke følles sad øh, på billedet, så kan du kompensere for det her ved øh, at indstille på det der hedder øh, mic altså mikrofon øh, forsinkelse og køre den skyder frem og tilbage indtil det ser ud som om at det passer de nederste ting her de tre sidste øh, dem har jeg ikke kunne sidde af. dem bruger man øh, normalt ikke øh, i anden i specielle situationer hvis man er musiker øh, og man skal indspille noget eller man sidder flere forskellige personer der indspiller øh, eller der spiller på forskellige instrumenter og man ikke er det i det samme lokale eller på den samme øh, lokation, så kan man øh, styre det, med det og bruge nogle af de her afkrydningsfelter, men jeg har aldrig øh, haft brug for dem og aldrig brugt det. Øh, men øh, det kan øh, lade sig gøre at bruge det her, øh, så dem springer jeg lige lidt over i den her omgang med det, der har med, med lyddelen at gøre. Så er der noget, der hedder Interview mode. Øh, Når man laver en øh, interview, øh, så er der flere ting, man kan vælge, om man vil have med eller ikke have med. Og det første det er, om den skal lave en ringetone. Nogen man får en ny gæst ind. Skal der så komme en lyd? Det synes jeg ikke, fordi det lyder ja, det lyder som om, man bliver forstyrret, når ringetonen kommer ind. Og den der er verden, eller den der styrer ICAM, kan under alle omstændigheder se, se det hele tiden. Den næste det er, om der skal være automatisk svar til gæsten, når han prøver på at komme ind, øh, og den har jeg heller ikke krydset af, fordi jeg vil godt bestemme, øh, hvornår øh, folk de bliver lukket ind, så øh, man øh, kan se det. Det kommer vi til den dag, vi skal arbejde med øh, det, der hedder gæster, og, eller interview mode, hvor vi bruger det her. Så er der en mulighed for at sende gæsten til det, vi kalder Green Room, øh, og det er, hvis der er flere gæster, der skal på på skift, øh, og øh, de er... Øh, mød op, hvis man kan sige det sådan, uh, elektronisk og videosignal, der klarer det hele, men ikke skal uh, være med i uh, den direkte broadcast, Podcast uh, på et nuværende tidspunkt, så kan man uh, sætte dem ind i et green room, og her kan de også sidde og snakke sammen, de kan sidde og snakke med hosten, hvis det er det, de gerne vil, de kan også godt uh, uh, se uh, og høre, hvad der sker i den podcast, uh, der er, og det er det, jeg har valgt at gøre her, at uh, det som uh, guest view, uh, det er, at gæsten kan se det der foregår, man kan også vælge at sige, at det skal være den, der er vært på uh, livestreaming, at det er hostens kamera, der skal vises. Men podcast, det er altid en god idé. Så uh, hvis en gæst kommer ind, uh, så kan man uh, lave en afkrydsning her, som hvis man spiller musik, så den fader ned, uh, i stedet for at uh, man skal sidde og roe. Øh, eller der kommer for meget øh, og for høj lyd ind, så kan man se øh, her, så bliver øh, musikniveauet øh, sænket, når der kommer en en gæst ind. Øh, så det er også en en god automatik, der er inde i det her. Screen sharing, det er også det, vi kender fra Zoom, hvor man kan dele sin skærm. Øh, det kan man også her. Jeg kan dele dele eller hele min skærm, og det jeg gør lige nu, det er faktisk, at jeg deler en del af min skærm, der viser den firkant her, hvor de ting, jeg sidder og klikker i, de bliver vist. Når man er i det, der hedder screen sharing mode, så kan man vælge, om dem, der ser på den screen sharing, skal kunne se ikonerne på ens skrivebord og det er jo ikke altid det er hensigtsmæssigt hvis man viser noget i længere tid så vis et billede i stedet for at dit skrivebord fordi det er ikke sikkert at at det er noget der har dem der kigger på det at det er deres interesse det er der det kan også godt være at du har noget lignende som de ikke vil have at de skal kunne se for eksempel hvis du bruger noget specielt som du godt vil holde for dig selv så lad være med at at vise det jeg har den sat kryds i, den skal vise det, der er vist på skrivebordet, altså billedet og kun billedet. Hvis man så vil zoome ind og vise det her, så kan man tilføje en uh, lille maven, og hvis man uh, det kan man gøre, hvis man sætter kryds i den her. Man kan også uh, lade være, at I kan se, at den skifter heroppe. Uh, så hvis man tilføjer maven, så kommer det til at se ud, ligesom det gør nu, og hvis man fjerner den, så, så strækker den det helt ud. Så er der en mulighed for at øh, justere, øh, hvis man ikke har øh, båndbredden nok på sin internetforbindelse, hvad vil man så? Vil man have en øh, højere frame rate, altså øh, hvor billederne de, øh, kommer hurtigt efter hinanden, eller vil man have, at kvaliteten skal være bedre, og så sætter man hastigheden øh, lidt ned på øh, øh, antal billeder, om det skal være 30 eller 60 øh, i sekundet, eller hvad det skal være. Det øh, optimerer man, og det justerer man herinde, øh, hvis øh, man har et problem der. Så er der en her, hvor man kan sætte kryds, øh, inkludere øh, mus, og I kan se, at den forsvinder, hvis jeg trykker den ud her. Så øh, hvis man vil have, at man skal kunne se musen, når vi laver noget ligesom jeg gør her, så kan musen blive vist, og det gør den så her. Man kan indstille størrelsen på den, så man kan vise det på en bedre måde, og man kan også vise, om den klikker eller ikke klikker, og det kan I se, at den gør her. Så so, vi lader den stå her i uh, show uh, mouse clicks. Show everything when sharing uh, the entire screen. Uh, hvis der bliver af i den, så kan du se hele skærmen, og det kan alle dem der sidder og kigger på det også. De kan se hele din skærm. Så hvis du synes det er praktisk, så er det også en mulighed. I den der hedder genvej eller shortcuts, øh, der kan man bruge nogle uh, genvejstaster, øh, hvis nu man gerne vil have, at der skal ske et eller andet bestemt, når i kan Live åbner op, så kan man øh, tage en funktion herinde. Øh, man kan også øh, selv øh, lave en eller anden genvej. Den kan vise batteristatus, hvis man gerne vil have, den skal vise det, inden man går i gang. Øh, den kan vise en test timer, for at vise at alle ting virker, altså ned til den sur. Men øh, jeg har ikke brugt det her, og har ikke haft brug for det, det jeg laver indtil nu. Så øh, mine står alle sammen på øh, do nothing, altså de skal ikke gøre noget. Så er der noget der hedder Remote Control, øh, og det er nogle muligheder for at styre nogle apps. Så so, allow the app below to control iCam Live øh, on this Mac. Og jeg bruger noget normalt, når jeg laver de her videoer, der hedder Stream Deck fra Elgato, og det er en enhed, hvor man kan trykke på en enkelt knap. Der er 32 knapper på den udgave, jeg har. Øh, når man bruger den, så kan man trykke på en enkelt knap, og så kan man for eksempel skifte scene frem og tilbage, lave noget ekstra grafik, et hoved, der springer op, øh, øh, eller et eller andet, hvad man nu gerne vil. Og det kan man styre via det, der hedder et Stream Deck. Og øh, her kan man så se, at på min liste har jeg kun den i øjeblikket, øh, som kan fjernstyre øh, det program, jeg kører, øh, ICAM altså, på maskinen, og det kan jeg gøre øh, live øh, via min Mac, og det har jeg så altså givet øh, computeren lov til at gøre ved at sætte kryds ud for øh, Streamlæg. Det er altså også det eneste, som I kan se, der er aktiveret, det, det jeg har på min computer lige nu, der kan fjernstyres. Så den lukker vi lige ned igen. Og det var det, der hed Remote Control, der er sådan set som så jeg et andet herinde. Det var det, der var at vise. Og nu kan I så se, når man lukker det her ned, så viser den skrivebord kun med det billede, jeg har. Den viser ikke mine ikoner. Og det var så også det, vi gerne ville have, den skulle gøre. Det program, jeg bruger her, det hedder ICAM Live Pro, som sagt. Og det kan man få lov til at prøve i 14 dage i Pro versionen, hvis man har lyst til det. Og det kan man gøre ved at bruge. Øh, det link, der er her. Bruger man det link, der er vist her, så øh, kommer man direkte ind på en side, hvor man kan udfylde sit øh, navn og oplysninger, og e-mailadresse, og, og så får man adgang til en øh, 14 dages gratis prøveversion. Så kan man se, om det er noget, der kan bruges, og noget, man synes, øh, der er godt for en, inden at man investerer i det. Øh, så prøv at gå ind og kigge på det her og det link der er her, det vil også være i kommentarfeltet eller hvis man skal ind og kigge på det her kursus bagefter på en video så vil det ligge under beskrivelsen, så man kan klikke på det som et link så behøver man ikke at tænke videre over det det var hvad jeg havde valgt at vise om ICAM her med indstillinger og hvis der er nogen der har nogle spørgsmål om alt det her så vil jeg prøve at lave en Q&A når vi er færdig med alt det her, så alle, der har været en del af det her, har set øh, det her, eller har købt det, øh, de kan få en Q&A, hvor jeg kan svare på nogle spørgsmål, hvis det er, der er nogle spørgsmål om alt det her. Så øh, det øh, får vi arrangeret øh, lige så hurtigt, som øh, vi kan komme i gang med det. Og hvis man køber det her som sagt så er der mulighed for at få øh, en øh, en til en samtale eller hvis vi kan lave det og samle det med flere så laver vi et øh, Zoom-opkald, hvor I kan stille spørgsmål øh, hvis I har nogle spørgsmål til øh, ICAM. Jeg er altid til at få fat i det. er ikke det største problem. Så øh, skriv eller gør opmærksom på hvis I gerne vil vide noget mere, så laver vi en Q&A og det gælder alle, der køber en udgave af den her instruktionsvideo. Det var alt, hvad jeg havde for denne gang. Tak for nu, og vi fortsætter i den næste video med mere, der har med brugen af I kan man gøre, så I forhåbentlig kan få noget ud af det. Det her, det var de grundlæggende indstillinger, og så har I også set lidt af, hvad det kan nu. Så tak for nu, og på gensyn i den næste video.